Så kan man så sige, jamen hvis vi tager ud fra de forudsætninger, er det sådan noget, man bør købe, eller noget, man bør brænde? Og der mener, det er da altså, fordi, det er jo... du er så snobbet, Kasper. Hvorfor siger du fordi sådan? Det er en handicappet, der har malet det. Høre, så synes du, det er lort? Nej, jeg synes, det er lort, fordi det er lort. Det er da fordi, det er en handicappet, der har malet det. Er det da? Jeg kan godt lide handicappet. Jeg har intet imod handicappet overhovedet. Jeg kan godt lide dem. Mm-hmm. Jamen, nu har du det bare med nogle gange at have sådan en menneskesyn. Jeg er da intet imod handicappet. Eller det er evnesvag eller fanden, der har malet. Jeg er skide glad. Jeg har ikke noget imod dem. Kasper, der er knaldet en evnesvag. Har du været sammen med en evnesvag? Kasper, har du været sammen med en evnesvag? Ja, jeg har været sammen med en evnesvag, men det var før dig. Ja, det er sgu da fuldstændig ligegyldigt, hvornår det har været. Fy for satan altså, du tænker fandme altid kun med pikken, du gør. Var det ulækkert. Ja. Til gengæld så får jeg ikke nogen klager over, at når jeg slikker fisse, så bliver det monotont. Den klage er da ikke hørt. Hvad var det? Ja, du slikker vel alfabetet. Det er vel derfor. Hvad gør han? Ja, han slikker alfabetet. Det er derfor, det ikke bliver monotont. Han slikker A, B, C med tungen. Velbekomme, Frank.